Og der gik vi direkte, vi fik at vide vores grupper, så gik vi direkte ud og begyndte allerede at lave tutorials. Og nu arbejder vi sammen med igen at lave transport og strøm, det arbejder vi sammen med hele tiden. Så vi arbejder hele tiden sammen med de her hold, vi er i. Så det er også en masse samarbejde, vi har.